Det jeg godt kan lide ved Naser Khader, det er, at han er engageret, han brænder for sagen, han ønsker virkelig at lave verden bedre, og det kan jeg godt lide, man gør som politiker, og så er han en super god kammerat. Det jeg kan lide ved Naser, det er, at han er en meget ærlig person. Han forsvarer det, han står for. Jeg synes, at Naser han er vigtig at have i Danmark, fordi han netop har levet under diktatur, og det synes jeg er meget vigtigt at have en person, som har levet under de omstændigheder, så vi kan værdsætte, at vi lever i et demokratisk land. Jamen, jeg synes, Naser han er et fantastisk menneske. Han er en ildsjæl. Han har det der næstekærlighed, og han utrolig empati. Det jeg kan lide ved ham er hans humør og den måde han er på, og han er der, når man har brug for, og jeg er virkelig glad for, at han er der på en eller anden måde, ikke? Som en ven. Jeg synes rigtig godt om Naser Khader. Jeg har fulgt ham igennem nogle år, og jeg synes, jeg har meget stor respekt for hans personlighed og for de ting, han står for. Og jeg synes, han gør det rigtig godt og har nogle gode indgangsvinkler til de ting, han taler om. Han ved, hvad han snakker om. Han har en viden på nogle områder, som de fleste af os andre ikke rigtig har. Altså bare det, han taler flydende arabisk. Han har en viden om Mellemøsten og de arabiske lande og samfund, som der jo ikke er nogen andre politikere, der har. Og det er jo super dejligt at have sådan en i gruppen. Han gør, hvad han brænder for. Han holder, hvad han lover, og han går ind for det 110%. Han lægger ikke nogen fingre imellem, og han siger tingene, som de er. Det er det, som jeg allerbedst kan lide ved Naser. Naser Khader er for mig en brobygger imellem forskellige trosretninger, og i forbindelse med alle de ting, der har været med Mohammed-tegninger og alle de andre problemstillinger, der er Naser Khader god til at fortælle os almindelige danskere, hvad det er, der sker, og hvad det er, hvordan vi skal reagere, hvordan der bliver reageret, og hvorfor der bliver reageret, som der bliver reageret rundt omkring. Jeg lærte Naser at kende 2 dage efter min søn han blev bortført. Der snakkede jeg med ham i telefonen, og snakkede med ham mange gange under bortførelsen. Men jeg har også snakket med ham en del gange efter. Og jeg holder utrolig meget af Naser, fordi han er den, han er. Vi har været sammen i blandt andet Afghanistan i 4 dage, og så senere sammen i Sydafrika i Etiopien. Jeg kan huske, at vi var i Etiopien, så var han den eneste, jeg kunne lokke med ud og løbe. Så løb vi 40 gange rundt omkring en kæmpe svømmepool, 20 gange den ene vej, 20 gange den anden vej. Og så skulle vi lave armstrækninger bagefter, og han kunne næsten følge med mig, da vi løb. Og det er jo meget godt at sådan en ung mand. Så skulle vi lave armstrækninger. Han er bedst til armbøjningerne, det er når det går nedad, men jeg måtte jo lære ham, at det der virkelig tæller, det er når man skal op igen til armstrækninger. Men det havde vi jo meget grin af, og han er en fin fyr. Jamen, Naser, han vil altid have en plads i mit og min søns hjerte. En ting er den måde, han handlede på, da Adam han var i Syrien, men også efter. Det var ikke bare et lukket kapitel. Han har fulgt op på meget. Da jeg kom også og sagde, at jeg ville have en ændring for de bortførte børn. Naser, han kom ind til en samtale, han støttede op, og jeg ved, er der noget, så vil vi altid have Naser med på sidelinjen.